Vi elsker alle sammen mad. Det er vores brændstof og en del af hyggen, når venner og familie mødes. Det kan gøre en hård dag bedre. Og sætte prikken over i'et på en rigtig god en. Så hvordan kan det være, at en tredjedel af alt produceret mad spildes? Der er 1,6 milliarder ton mad, som aldrig når til spisebordet. Og det påvirker vores klima. Vi har lavet en app, som hjælper med at løse madspildsproblemet. Gennem appen kan du hver dag redde overskudsvarer fra butikker, restauranter og bagerier, som ellers ville blive spildt. Når du har bestilt, sørger forretningen for at pakke en lykkepose med din varer. Og så skal du bare hente posen ved lukketid. Red overskudsmad og vær samtidig med til at redde miljøet. Helt enkelt. Hver eneste måltid tæller. Så red et måltid og gør en forskel.